Hej, i dag kaster vi os over en af vores fælles yndlingsspiser, nemlig pizzaen. Og jeg tror, alle har haft en berøring med det, og alle har prøvet at lave pizza. Men i dag der gør vi det altså knivskarpt, så vi rigtig kan imponere familie og venner. Så nu skal vi i gang med at genskabe eller skabe den autentiske italiano, vera italiano stemning herhjemme. Men på en måde, hvor vi alle sammen skal kunne være med, fordi pizza det er altså ikke rocket science. Det er bare kærlighed. Så nu skal vi i gang, og når jeg laver pizza, så er der altså 3 grundelementer og 3 grundregler, jeg går efter. Den ene er, at vi skal lave noget god dej, noget godt brød, som er dejligt smidigt. Det skal være noget tomatsovs, som rent faktisk smager af tomat, og så smider vi altså strimmelosten ud til fordel for noget frisk mozzarella, så kan det ikke gå galt. Vi starter med dejen, og jeg har noget koldhævet brød her, der har ligget over nat. Det behøver man altså ikke. Man kan sagtens nå det her, når man kommer hjem fra arbejde. Det er bare lidt vand, salt, sukker, gær og så 00-mel, som er den her italienske pizza-pasta-mel. Så ruller jeg ud på lidt semola, den her gule mel her, grovvalset durum, som gør pizzaen ekstra sprød, og det er altså en af trickene. Så er bunden rullet fint tyndt ud, skal vi i gang med ingredienserne. Og her handler det altså ikke om at overdænge tingene. Det skal være minimalistisk. Det er generelt den italienske stil. Så ikke noget med at pøse på og sharpe det hele til. Det skal være sprødt, enkelt og delikat. Vi laver pizza margherita, som er den helt oprindelige pizzaernes moder. Og har du styr på den, så har du altså styr på pizza. Så først og fremmest vores tomatsovs, som rent faktisk smager af tomat. Og så bare godt med frisk mozzarella. Og så pynter vi af med lidt basilikumsblade. That's it. Jeg har sørget for, at der er godt gang i ovnen. Og har skrabet gløderne lidt ind bagved. Faktisk lige til omkring rundingen på stenen herinde. Så er vi klar til at få vores pizza ind her. Godt tæt på gløderne. Vi skal have vendt den alligevel under processen. Og læg mærke til, hvor flammerne kravler hen over loftet på ovnen. Og dermed giver pizzaen overvarme. Det er helt fantastisk. Godt, så er vi lige ved at være der. Man kan faktisk se, når pizzaen er færdig, så løfter den sig lige fra bunden af ovnen her. Og siger nærmest sådan, kom og tag mig. Så man lige kan komme ind under den her. Bum. Fantastisk. Og så hvis man lægger mærke til det her, det skal man kun gøre, når man har sådan nogle dumme kokkefingre som mig. Hvor fin og sprød og fantastisk bunden er blevet. Så skal vi bare lige have fat i de her 3 gange basilikumsblade. Så vi får tro, håb og kærlighed her. Og en lille smule salt. Rigtig god fornøjelse.